Ja, tror jeg, den optager. Er der nogen dage, hvor at, måske. At du har lidt ekstra tid til at gå det over? Det er sådan. Ja. Jeg er bare mere, hvis man siger. Der er ikke noget. Ja. Har vi tid i morgen? Det er så står der ikke noget skema til morgen. Ja. Jeg tror, jeg skal ikke pille. Jeg skulle se, om man kunne se noget. Nej, det kan man ikke. Det kan man ikke. Det kommer til at se godt. Der er ikke filmet før, eller? Nej, åbenbart ikke. Nå, Daniel. Lige op, hvordan det sidste. Ah, for helvede. Jeg vil ikke bringe den der over, mand. Da du ikke har med for Anders, ja. Jeg var jo kun den ene vej. Der vil bare sidde med. Og så troede jeg, at jeg havde mere en bodybag der, men så kom han sgu. I hvert fald var han lige på det der. En tung på det. Tung på det. Ja, tung på det. Og foran op. Og ned til skive. Ja, det er godt. En spiller. Der har du så. Så kan jeg lige pludselig få det tryk, jeg skal bruge for at køre på den, fordi hvis jeg stopper af her, så kan trykket her ikke bygges op. Så kan jeg åbne den her, og så kan der komme frit blod igennem her. Det vil sige, at når jeg ikke skal bruge olie heroppe, når den her den står i kontrol, så kan jeg køre alle mine olie op igennem her og så op til min smørrebrødssystem ved et lavt tryk. Når den der den lukker, så stiger trykket i systemet på grund af modstanden her. Så det kan jo ikke sige, det er for, at du ikke skal bruge kraft, når du ikke skal bruge det. Lige præcis. Fordi hvordan er det er med, med effekter i et hydrauliksystem? Ja, nå. Er det varm? Hvad er det? Ja. Hvordan bruger man effekt i den politiske sted? Det er noget med... Er det ikke noget med noget... Delta P? Er det ikke flowet? Flowet gange trykket? Gange trykfeltet? Er det ikke noget, der har... P. Er det med? Gange med. Delta. P. Har jeg ikke snakket med dem? I hydraulik? Der er bare ikke været.
Er vi ikke enige om, hvis jeg har, hvis jeg kører 100 liter igennem i minutter, og det gør jeg heroppe med min svungenspunkt kun. Når den her, den drejer rundt, så afleverer den x antal liter i minutter. Den er ligeglad med, hvad trykket er. Det eneste, den er reguleret ud fra, det er, at jeg skal aflevere, lad os nu bare sige 100 liter i minutter. Hvis den skal aflevere 100 liter i minutter ved 30 bar, så skal den ikke arbejde nær så meget, som hvis den skal aflevere 60 bar. Det er jo faktisk dobbelt op. Ikke? Det vil sige, så er der dobbelt så stor effekt. Det vil sige, så er der mindre effekt, jeg kan tage ud her. Fordi jeg tager ud her. Ikke? Det vil sige, hvis jeg ikke skal bruge det her tryk i mit system, så er der ikke nogen grund til, at jeg opretholder det her tryk. Så hvis jeg ikke skal bruge det her op til noget som helst, til at køre her, så kan jeg lige så godt bare lede det op til min smørolie, og så kan jeg smøre alt det, jeg vil med de her 100 liter. Det øjeblik, jeg skal bruge trykket, fordi jeg skal flytte min propeller herude, så lukker jeg den her, og så stiger trykket op til de der 60 bar. Eller 45 bar, eller hvad det nu er. Det er ikke den der billede, der er her. Jo, det er noget lignende. Det ligner lidt. Det er ikke helt det samme. Det er ikke det samme, jeg tror, det virker. Nej, det er ikke helt det samme system. Nej, okay. Det der er det andet system. Og det er på samme måde. Ja. Det er det der med, at man bruger modtrykket af systemet til at regulere trykket i rødsystemet. Ja. Der er sådan lidt, man kan sige, der er lidt LS-styring over det her, ikke? LS-styring, hvad var det? Det er alt. Låsen. Låsen. Nå, så lad os nu lige køre. Vi kører olie op her igennem. Det vil sige, det er olie, der går igennem den her drømming. Det vil også kunne gå op igennem her og ned til tanken. Det vil sige, at trykket her, det falder. Så det eneste, der kan luk den her ventil, hvis trykket i selve hovedlinjen, det bliver stort nok til at overventere den alene. Fordi det, der kommer igennem den her drøbe her, det er kun lige for at sikre, at vi har noget smøring med til lejen hele tiden. Ellers så hovedet men det tryk der, det vil falde, fordi jeg ikke du stiller pitch, så er det selv ordentligt, at det falder på lejren. Ja og nej. Det falder en lille smule, men fordi vi har den her brokke her, så vi stadig kan. Så der kan noget. Når først den er åbent, den der, så er det bleg igen. Så. Kan du gøre i skolen? Ja, men. Det er derfor, at der sidder en trykbremse her. Det er fordi, vi vil være sikre på, at trykket ikke er for højt op i de her leje. Så sidder der en trykbremsesventil her. Så vi er sikre på, at hvis trykket kommer op over 2,5 bar eller 2,8 bar den her. Og så med hoveddelen af det går ned i ned til tank. Så Nielsen, når det er sådan, at du aktiverer den der håndtaler? Ja. Ja. Så vil du lukke den der 18-ventil. Ja, så lukker den. Og så får du de høje tryk. Ja. Og det er, om det er frem eller tilbage. Ja, det er lige meget. Ja, okay. Men hvad så du siger, et tryk, det kan ikke blive så højt, at du kan gå ind og åbne der. Jo, her. Ja. Det kan godt blive så højt, at den her ventil er nu. Okay. For eksempel hvis når den her nu kommer ud i sin yderstilling, for eksempel, ikke? Ja. Så vil trykket, det vil stige. På et eller andet tidspunkt, så vil det stige så højt, at den der, den her. Okay. Den går. Og det, altså, det er jo sikkerheden for systemet, ja, ja. Og så der, ikke? Det har du bare styr på til næste uge.
Det er meget bedre nu, end det var før. Han trækker ulden lidt af. Det ser godt nu. Han siger, at hvad der sidder her. Det er en oliekøler. Der sidder en oliekøler her. Og... Hvad var sin bil? Ja. Hvad styrer den? Det styrer ikke. Det styrer jo blandingen. Hvad var blandingen? For hvis den for eksempel er for varm. Ja. Så vil den ikke åbne den ene side. Så vil den jo åbne igennemkøleren. Ja. Så vil den få koldt ind. Så vil den få luft ind. Så nu sidder den temperaturfølger herinde og styrer den her ventil. Ja, den er sat lige med en garage. Ja. Hvem er nu er det filter. Det er filter. Men vi har da også filter herovre. Ja. Hvorfor har vi så filter her? Det er fordi, du går i den her mand. Jeg ved. Det kunne da meget være, fordi vi gør gennem en vandkøler. Ja. Fordi vi gør gennem nogle hydraulikkomponenter som en eneste pist. Sådan nogle lejer her. Er kraven til smørolien, er de større eller mindre end til hydraulikken? Større. Skal det være mere ren i, ja, altså, i smørolie-systemet, der skal være hydraulik-systemet? Nok i de lejer der. Lidt af mig frø. Er det lege skaller, eller er det rigtig lejer? Det er med lege skaller, altså det lyder man selv klart. Så det er ikke kugle lejer? Det er også for rent, så. Altså kravet til renhedsgrad er mindre, hvis man ikke. Men... Det er olietryk, bare. Ja, men kravet til vandindhold er højere. I et hydrauliksystem, der kan vi godt tåle lidt vand. Fordi det er trods alt en væske, og det betyder ikke sådan vanvittigt meget. Men hvis der kommer meget vand ind i et leje, så det her vand, det kan fordampe lynhurtigt ind i sådan et leje, fordi det kan godt blive lidt varmt. Ja, det er det. Og hvis det så fordamper, så forsvinder smøringen, fordi så har vi lige pludselig noget væske ind i lejet, og så er det, vi kan begynde at få det ind. Hvor i et hydrauliksystem, hvis vandet det fordamper derinde, så får vi vandbobler, altså så kaviterer vores system. Men det begrænser, hvad effekt den har på hydraulikkomponenter. Trykket det stiger også, det stiger noget også. Men det har ikke det store, det har ikke lige så stor indflydelse i et hydrauliksystem, som det har i et smørre. Så det filter her, det sidder hovedsageligt, fordi der sidder en køler her, der risikerer at være usikker. Så. Yes, og så er der noget kapacitation, det gider vi ikke lige. Det gider vi ikke snakke om. Men hvad er kapacitation? Ja. Vi gider ikke snakke om, hvad er det? Ja, flot. Vi gider ikke snakke om. Ja, men hvad er det? Ja, det der noget der springer ind af vandkopper, der, hvad skal man sige, det fandt for frem. Der skyder huller i det hele. Ja. Det gør de, når de er med til, når de imploderer. Når de imploderer. Mm. Så det er ikke så meget, når de opstår. Det er mere, når de kollapser. De her. Så skal de opstå. Når de er i nærheden af et metal, eller ikke. Så laver de revner ind og laver. Det er det der med, når man er ude i byen, så det her, det kan være pænt i at tage. Ja, det siger det. Og gør man det lang tid nok, så bliver man også øm her. Ja. Men det er, altså, det er ikke som at få en knytnæve, men det er som at stå og blive prikket hele tiden. Og det er det, der sker på de her propellerblad. Men man kan blive lige så øm næste morgen, at der er en, der står og prikker hele aften, som hvis der er en, der giver dig en lammer. Og det er forskellen mellem, om man rammer en delfin, eller om man har kapacitation. Ja, hvad var det, implodere? Implodere, ja. Det er det modsatte af eksplodere. Så det er, når dem der lige imploderer, så er der kapacitation? Ja.
det er vand, det er damp eller hvad? Var der ikke noget med der tryk på 600 bar eller noget, et eller andet, jo, så gang det med en 8-10 stykker. Så altså op til 6.000 bar. Lige der, hvor de sådan springer. De bliver trykket sammen til sådan en donut. Og så lige når det der hul i donuten bliver opstår, så kommer der, så står der sådan nogle microjets ud. Og det er de her, hvor at lokalt der kan trykke, det kan være meget, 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 meget. Så det er dem, der er microjets, der implorerer? Ej, det er boblen, der implorerer, og så udsender den microjets. Det var det, ikke også, Niels? Det var det. Du må ikke bare kvartere, hvis du står her. Nå. Mikkel, hvad er det, du har på? Hvad er det? Hva? Jeg vil ikke fortælle noget lige nu. Du det vil jeg heller ikke. Hva? Det vil jeg heller ikke. Det kommer til. Hva? Det er dagen, der har sådan en fli hjemmefra. Så tager vi her nu. Ja, tager vi her nu. Igen. Tur. Der er en tur, der står ikke alt meget om det i bunden. Hvad? Hvad er det der for noget? Åh, oh, fuck. Det ved jeg ikke rigtigt, tror jeg. Jeg tror, det er på lune. Inden det var morgenbrænd, er det? Ah, det er det faktisk ikke. Nå. Er det det der? Den ligning der. Ja. En alligevel PV over RT. Det er den, der også hedder idealgasligningen. Hvad er for en ligning? Idealgasligningen. Er det det super? Er det begge to, Niels? Hvad er det så? Er det begge to idealgas? Ligning, ja. Ja. P, det står for tryk. Og det bliver sat ind i Pascal. Er det ikke bare det, hvor man skulle gøre et eller andet med 1000 på? Nå, og 100.000. Og 100.000. S. V. Det er volumen. Og det er kubikmeter. R. Det er gaskonstanten. Og T, det er temperaturen indsat i grader Kelvin. N. Det er molmassen. Så det er antallet af molekyler inde i det herovre. Altså luftmolekyler? Ja. Gasmolekyler. Det er lige meget hvilken gas der er her. Det er altså jo ting stå for. Temperatur. Og pH. Tryk. Ej, en anden ord.
Så det den her, den siger, det er, hvis jeg har et tryk på 1 atmosfæres tryk, 1 kubikmeter og 20 grader Celsius, så har jeg en molmasse på 41,5. Hvis jeg fordobler mit tryk, og det eneste jeg har ændret her i den her linje, det er, at jeg har fordoblet mit tryk her, så fordobler jeg også min molmasse. Så det vil sige, at hver gang jeg fordobler mit tryk, altså når jeg går fra 1 bar til 2 bar, eller fra 2 bar til 4 bar, så fordobler jeg mængden af luft inde i den her, altså i den her kubikmeter. Så fordobler jeg vægten af luft. Når jeg fordobler vægten af luft, så kan jeg sprøjte noget mere brændstof, så vi kan få en bedre reaktion. Ja, det siger du. Altså, dem der 100-200, det er de lufttryk? Ja. Og når man fordobler det, hvad så siger du? Så fordobler jeg mængden af luft inde i mit forbrændingsrum. Okay. Så det her, det er en, hvis vi nu havde en motor, på, der havde en volumen på 1 kubikmeter i cylinderen, så ville jeg fordoble mit lufttryk, jamen, så ville jeg fordoble mængden af luft, som jeg propper ind. Det er jo meget fint, men når jeg komprimerer luften, hvad sker der så med temperaturen? Den stiger. Så stiger den. Så hvis vi tager den i stedet for, så beholder jeg trykket ens. Det eneste jeg ændrer her, det er, jeg går fra, hvis jeg nu køler min luft fra 100 grader ned til 20 grader. Så jeg ser, ved 100 grader, der kan jeg have 32,6 mol. Og ved 20 grader, der kan jeg have 42,5 mol. Det vil sige, jo koldere min luft er, jo mere mængde, altså jo mere luft er der på samme kubikmeter. Så det jeg gerne vil have, når jeg har indblæsningsluft, det er højt tryk og lav temperatur. Og lav hvad? Temperatur. Fordi jo højere tryk er, jo mere luft kan der være, og jo lavere temperaturer, jo mere luft kan der være. Og så tager du den. Kan du lige prøve at sige det igen, Niels, det der med temperaturer? Jo lavere temperaturer, jo mere luft er der. Okay. Så føler de mindre molekyler. Ja. Det er fordi, det der sker, når man varmer, er det ikke højtryk og lavtryk? Jo, skal vi sige. Jeg prøver lige på at finde en eller anden. Hvis vi tager det som en danseløb, så svarer temperaturen, det svarer som at sætte tempoet op på musikken. Hvis det er sådan stille og rolige sjæler, Whitney Houston, et eller andet, med kinddans og stille og roligt, så kan der være rigtig mange mennesker, der danser det. Så kan der være rigtig mange, fordi så står man bare lige så stille. Hvis der kommer noget tiesto eller et eller andet, så begynder folk lige pludselig at få nogle store armbevægelser. Så skal de lige pludselig have 6,5 kubikmeter plads omkring sig, så kan der ikke være nær så mange inden for landsiden. Og det er den samme molekyler, de gør. Når temperaturen den er stille og rolig, så pakker de sig sammen, og så står de bare lige så stille og danser. Bare lige så stille og groover. Når vi så skruer op for temperaturen, så begynder de at stå og danse techno og så videre. Og så skal de lige pludselig have en masse plads omkring sig. Og det er det, der sker, når vi varmer ting op. Så begynder de her molekyler, så begynder de at hoppe og danse og springe og så videre. Og så skal de lige pludselig bruge noget mere plads. Og så får man, så kan man det færre? Ja, fordi altså, hvis der skal være mere plads på det samme dansegulv, så kan der ikke være så mange mennesker. Så hvis det er lige lukket på holdet, så stiger trykket? Ja, altså hvis man så siger,
hvis du propper flere mennesker ind på klubben, ikke? Jo flere mennesker der er inde på klubben, jamen, jo flere er der nødt til at være ude på dansegulvet, fordi der er ikke plads op i baren længere. Og jo mere stiger temperaturen. Så jo mere stiger temperaturen, så er der nogen, der kommer hen og prikker i hele aften, ikke? Men ja, så... Nå, nu må jeg gå op. Det kan du ikke. Jamen, og hvis den ændrer retningen, så bliver det radikalt.
Men var det ikke det, du sagde, at når den går igennem et blad, så er den aktien, og når den kører ned bladet, ja. Så kører ind, men den bliver skudt ud, ja. Så er den ret igen. Ja. Det er sådan, jeg har prøvet. Du kan se, den, altså her der går den ind igennem bladet. Ja, det er ja. Hvis du ser på den her. Og så der går den ind, rammer bladet, og så bliver den skudt ud. Så må den også være radiant, den er radiant. Helt klog. Ja, det er den så. Begge to. Hvor er der smøring og... Jamen, der er jo smøring på lejerne. Ja. Det blå her. Ja. Der vil så være en tilgang og en afgang. Ja. Hvor hurtigt drejer den? Hvad er der? Det er det, vi starter i hvert fald. Og så op til... Op til måske 250.000 kroner. Hvis jeg siger, at der sidder et sneglehus på den her. Mm. Hvad siger du så? Så siger jeg... Det må være det. Fordi, ja, lav hastighed om til tryk. Ja. Det var det samme, der skete. Det var det samme, vi udnyttede propelleren. Hvor at vi satte hastigheden op for at sænke trykket. Her der gør vi det varme, men her sætter vi hastigheden ned for at hæve trykket. Så når vi kommer fra en lille areal og så går ud til et større areal, så sænker vi hastigheden. På det her flow, i det her tilfælde gasflow, ikke? Luftflow, men så stiger trykket. Så det er i virkeligheden der, at trykstigningen den sker. Det er fordi, at vi har det her sneglehus. Det er udformet som det her sneglehus. Er det så det modsatte, man gør på turbinesiden? Ja, det gør det jo, fordi der sidder sådan en kejle her. Så når vi har et luftflow, der kommer ind her, der har vi jo et stort areal, og så kommer vi hen til det her, som er forholdsvis lille. Så der sætter vi jo hastigheden op. Ja. Fordi der er vi interesseret i at få en stor lufthastighed, når vi rammer bladet. Når vi så kommer herop i udstødskanalen, så kan det være ikke helt. Så er vi interesseret i, hvor lidt modstand kan der være oppe i toppen. Fordi vi vil gerne udnytte alt det tryk, al den energi, som vi overhovedet kan. Men kan man ikke også have noget udstødning, om vi har en jævn eller en fuld? Det var med manifold. Ikke rigtig på afgangssiden. Det er den røde side, du kaster valgnødderen ind på, ikke, når du skal have den rense. Jo. Hvordan gør du det? Fordi luftfilter, det kan jeg nok lige se for mig, det er nemt at så skrue af. Ja, jamen der sidder sådan en indsats i, og så blæser du den ind. Okay. Så er det ligesom sådan en sprøjtemave til. Så fylder du sådan en kop med valgnødderskaller, og så sætter du tryk på, og så blæser du den ind. Er det så valgnød? Ja. Så siger du, at trykket det falder, når det kommer ud ud på den anden side af det der blad. Ja, her også. Ja. Der falder trykket. Ja, hastigheden den falder i hvert fald. Og så er trykket, det stiger en lille smule. Stiger trykket? Hvor sidder den der udstødning? Den der impuls eller jævn? Sidder den før? Det vil sidde her. Ja, altså, det her det vil være til nævntryk. Okay.
Okay. Der, du har én stor tilgang. Ellers så vil du have flere små. Ligesom vi kunne se med i laboratoriet. Vi tager det på et tidspunkt, så tager vi lige en runde med i laboratoriet. Og så, ser vi alt det der. Og bare roligt, det skal I ind og bare komme ind. Måske, hvis den lige er. Hvad med smøring af sådan en der? Hvor lang tid skal jeg smøre? Bare så længe den drejer rundt. Så længe den drejer rundt. Hvor lang tid gør den der? Det her er godt gå halv time, men det er efter, det er godt. Ja. Har den ikke sin egen separat? Jo, så har du en lille tank, og så... Vores standby-pump, den startede, når jeg stoppede motor, så startede den for at køle, for at smøre turbo. Ja. Det er også meget normalt. Så er det også til vist, der skulle komme med lige pludselig noget øje, så starter den op. Ja. Den registrerer vel bare udtryk, hvis vinder den er ikke sat på stopkontakt. Ej, den er tryg og hende. Ja. Der er en anden turbolader type her. Ja. Med radial. Og en aksel igen. Okay. Skulle det måske være? De er der begge to. Nej. Hvad siger jeg? Den er radial. Hvad er turbinetiden? Radial. Er den radial eller aksel? Aksel. Den anden er radial. Du kan ikke få noget andet, så er den aktier. Den er aktier. Ja. Hvad for en? Green tid. Green tid. Var det ikke den, det havde? Var ikke den, det havde, var noget? Næsten med en til? Jo. Den kælder. Her, der sidder der... Der er ikke noget sådan lejehus. Hvor sidder lejerne i stedet for? Ja. På den her, der sidder der er sådan et lejehus i midten, ikke? Jo. Hvor sidder lejerne her? De sidder ude inde. De sidder ude inde. Ja. Men ser du, at en kompressor, det er altid radial? Ja. Altid? Ja. Okay. Det skal nok være, at der er en eller anden, det er jo typisk være en amerikaner, der har lavet en. Ja, ja. Med en aktie, men... Hvorfor gør man det? Fordi man... Det er fordi, det er mere effektivt på kompressorsiden. Nå. Hvorfor gør man så ikke det? Så er det jo ikke givet maxi på kompressorsiden. Nej, radial. Radial. Ja. Og det er det, der er mest effektivt. Og ja, men nu, det er mig, der bytter rundt det her to. Ser du ikke, at amerikanerne lavede det? Jeg sagde, der sidder en oliepumpe. Her. Så lige så snart, at togbladeren den drejer rundt, så pumper den olie ind. Er der så en pumpe, som der sidder nede på den centrifuge der? Nej, det vil ikke være. Nå. Fordi den på centrifugen, den sidder stille, og så er det olien, der pumper sig selv. Her der vil den her, den vil dreje rundt med togbladeren. Ja. Der er nogen, der fik i at bygge den konventionelle leje ud med kammerske leje i en turbo. På øget spil. Ja, lad være med det. Lad være med at være så klog. Var det startluft? Hvad fanden du laver?
Ej. Er det ikke for at holde... for det der overtryk, du har inde med din... Og det er på den anden, eller hvad? Så nu er jeg boosten op. Ej. Hvad siger du så? Det er jeg for. Det er for at få det overtryk inde med din lejr, inde med din olie og din lejr. Ja. Sådan der ikke kommer ud, så skal jeg synes. Så der kan jeg se, der, der sidder en... det her, det er... hvad hedder det? Skovhjulens afgørende side. Hvor jeg kommer ud i det her sneglehus, ikke? Mm. Og der sidder også et kammer hele vejen her også. Og her ind til. Mm. Sådan at vi kan lægge ja, spærre luft ind. Sådan at, at den luft, der kommer ind forbi turbinebladet, den ikke kommer ind i olien. Samtidig så kan jeg også se, at der er en lille utæt her. En lille utæt her, hernede. Nej. Nej. Det er der. Men det er der. Lidt nemmere at se den her op. En kanal her. Ja. og det er også svært. Og lige så for, at der kommer lidt luft herover fra, fra kompressorsiden, og så over på udstyrskassen. For, ja, for at sørge for, at, at udstyrskassen, den, det er i hvert fald ikke den, der er mindre. Ja, altså. Der ikke kommer udstyrskasser ind på steder, hvor der ikke skal komme udstyrskasser. Så er der noget om det her lidt. Hov, rundt. Nej, det var den, der er blokeret. Der ligger en video, den ligger ud på Moodle. Men ja. Hvordan de balancerer sådan en... en solrør. Så vi sætter den op og vibrationstester den. Så må det være lige ingenting. Det skal jeg gøre... absolut. Absolut, ja. Det er ligesom en dækning, men vi rykker sådan en klods der. Ligesom på sådan en fælge lige lidt, banker den på der. Ja. Nå. Små turbolader. Radial kompressor. Radial turbine. Men det ser vi sådan om skibene, ikke? Jo, men det vil... Det er også noget, der er nogle rører. Det er også, hvis I mindre motor. Så det er under 1 megawatt. Så altså hvis I kommer ud og sejle på et skib, der måske har 4 motorer, der kommer ind på 2 gear eller et eller andet, så kunne du sagtens gøre. Det er også et ældre skib. Det er ligesom den dag to, hvor du har med et aktie, der om, er det? Jo. Den hele bedre, du har der om. Ja, lige præcis. Og store, det vil så være aktie eller turbine. Nå, en kul til hjemmefølgelserne. Hvad vil du fortælle om det? Jamen, sådan en hjemmefølgelser har du en receiver der. Så du kan køre med de trykker hjem, det er det, du kører. Ja. Og den anden der, det vil jo så være... Ja. De ikke kører ens, alle kører. Ja. Jamen altså, de kører jo ikke, de er jo ikke alle sammen til forbrænding, det hedder. Nej. Fordele og ulemper? Det var noget med, hvis du bare skulle tage lang, så var det jo meget godt med den der radiale. Nej, det var lige... Hvad siger du? Ja, hvorfor det? Jamen, fordi der så skal du bare... Se, hvor fanden skal du passe den, skal du bare... Så har du det i, det er det samme, som du bruger hele tiden. Ja. Hvorfor er det så en fordel med at være syvende? Ja, slid. Ja. Det er rigtigt nok, men hvorfor er der mindre slid?
Det er fordi, det kommer jævnt. Ja, jo, det er det samme. Det er fordi, det kommer jævnt. Altså, der er jævnt tryk inde i maskineren. Det vil sige, at der bliver skubbet lige meget. Ikke det der med... Ellers vil det komme sådan i stød, eller i puls. Lige præcis. Og det vil så gøre, at en jævntryks turbolader, den vil jeg have samme hastighed. Lad os nu sige 8.000 omdrejninger. Så vil det jo ligge på 7.999 til 8.001 omdrejninger. Hele tiden. En lille variation en gang imellem. En puls fra gladning. Der vil du måske ligge. Det var også dem der skulle på form lige, altså dem der skulle manøvrere her nu. Ja, men fordi at den får de der impulser hele tiden, ikke? Så vil den måske ligge mellem 7.000 og 980 til 8.020, sådan hvis man kigger sådan momentant, ikke? Altså det er selvfølgelig, hvis du står med et stopur og så tæller omdrejninger, så vil du ikke kunne se nogen forskel. Men sådan lige, altså, hvis jeg tager på en omdrejning i turboladeren, og så tager fra 0 grader til 20 grader, og så ser der, så vil du kunne se en hastighed i forhold til fra 20 grader til 40 grader. Mm. Så vil det gå lidt hurtigere eller lidt langsommere. Og så vil den køre sådan hele vejen rundt, ikke? Hvor at hvis jeg ser det samme på en jævntrykstur, så vil de her 20 grader så måske variere med en. Med en enkelt omvejning. Så turboladen den bliver lidt hårdt belastet med en puls. Men hvad er fordelen med en puls? Det var kunne man jo af den. Ja. Fordelen er vel, at det kommer lige nu og her, når man bærer den op. Hvorfor gør den ikke det med sådan en jævnforslag? Men også, men det er vel, den vi vil køre med samme omdrejning selv. Den er vel også hjemtryksladning. Ja, så det vil man bare lade det, hvor man kører ind på pælen, eller det andet, det er måske det, de her slavebukker. Det er nu, fordi den er op under det omdrejning. Ja, så hvad nemmest at puste op? En luftmål også eller en ballon? Sådan lige ved. Ingen luftmål også. Ja, sådan en ballon. Så vores impulstrykladning, det er sådan set en lille ballon. Så lige så snart vi puster, så kan du se, at så udvider den her ballon. Altså, kan vi aflevere den. Hvis jeg har en luftmadras, så sætter munden op, så kan du ikke sindskyld. Ikke sindskyld. Jeg er nødt til at opbygge noget tryk op, for at jeg kan begynde at se noget. Til gengæld så hvis jeg har 100 balloner, som jeg skal lægge og sove på, eller en luftmål også. Altså, så ved jeg da godt, hvad jeg helst vil lægge og sove på, ikke? Ja, det har mistet min fetish, eller? Så... Det er også det, der sidder der. Hvad er en Lambda-controller? Men den om, hvis den blev forurenet, hvis den kunne måle, at nu blev forurenet et par år, så kunne vi lige sende noget startluft af. Ja. Og hjælpe os, så lige få lidt mere luft i, så vi slipper af forurenet. Er det startluften, som giver den der ekstra luft, eller hvad er det, der giver? Jeg mener, at det er fra startluften af. Ja, men altså, vi blæser startluft ind. Men hvad er det, der gør, at vi får ekstra luft? Er det den luftmængde, der kommer fra startluft? Det er jo lige det kvart. Det var dårligt. Det er så ikke bare hjulet hurtigere rundt? Jo. Når vi bliver sendt ind på... Den får hjulet til at køre hurtigere rundt, sådan at vi trækker noget mere luft. Men hvad er det, en lamp, der... Sådan, hvad er det, den måler? Hvad er det, den sniffer til? Det er en
kan belaste din motor, og så kan den gå ind og regulere. Nej, det sker sådan automatisk. Altså, hvis jeg siger, at jeg har så meget indeks. Altså jeg har... Er det nok så telefon eller hvad? Nej, det er ikke CO2. Det er ikke svogsyre. Nej, det er heller ikke så. Carbon monoxid. Så det er ikke carbondioxid, men monoxid. Mono betyder... Hvis I har en bilradio i mono og en bilradio i stereo, hvorfor kan vi helst da? Stereo, fordi at stereo betyder to stykker, og mono betyder en styk. Hvor meget de hedder dem der? Så carbon monoxid, der har vi en carbon og en i dilt, så det er CO. Det er CO, og det er kun i den. Ja, det er carbondioxid, og det er også kul i ilde. Hvad kaldte du det? Carbon monoxid. Har vi nogen sted i bogen, der står noget om det der? Jo, der er et eller andet sted, hvor de har beskrevet det der lampe eller det der. Jeg synes bare ikke, jeg har set nogen sted. Står lige foran i indholdsbetegnelsen. Så det er det, den måler? Det er det, den måler. Og hvad bruger den det til? Det er det optimale forbrænding. Der er i den optimale forbrænding, ja, så siger vi, at vi har en C2 på... Hvad var det her? Det vil sige, du tilsætter det der for at få en bedre... Det vi egentlig gerne vil, det er at eliminere de der to, ikke? Altså. Hvor kommer det der carbonmonoxid ind? Fanden, der hedder? Carbonmonoxid. Det kommer ind her. Det her CO. Er det ligesom bare måle noget af det? Eller er noget? Eller hvad? Nej, det skal være lidt. Fordi kurven for NOx, den ser sådan her ud. Og kurven for carbon monoxid ser sådan her ud. Så hvis jeg slet ikke har noget carbon monoxid, så har jeg meget NOx. Hvis jeg slet ikke har noget NOx, så har jeg meget carbon monoxid. Fordi NOx, det bliver dannet, når der er ilt overskud. Og carbon monoxid, det bliver dannet, når der er ilt underskud.
Så jeg skal have fundet det her sweet spot her. Hvor jeg ikke har særlig meget NOx, eller heller ikke meget carbon NOx. Så det er den, der er en, der måler. Det er den måler, hvor meget carbon monoxid er der i, i min udstødsgas. Og så justerer den, hvor meget luft jeg propper ind i min forbrænding. Sådan det bliver afstemt. Mm. Og du sidder og er helt væk. Lad os tage en pause. Hvad har jeg været igennem egentlig? Propeller. Det kører hjem bare en halv seks. Så vil jeg lige skifte kort og så videre. Har du en pølpetårn? Nu har jeg sat mig her på.